Og igen, så er det vist blevet torsdag den 4. September. Så jeg tror, jeg har droppet lidt det her finanssov her. Fordi jeg røg, fik 4 øl i går, og så røg jeg på lokalen værtshus og brugte 1200 kroner desværre. Men det er jo, hvad der sker. Så rygepause i morgen. Det er så ikke rigtig sket noget. Så med at overleve, og jeg kom hjem. Så kan du nok ikke huske, hvordan jeg kom hjem. Jeg har kogt 6 æg lige varme, så skab på æggemad. Men det var bare lige en kort hilsen. Og I må have en god dag også.